Velkommen til en meditation, primært med åndedrætsbevidsthed. Tredje modul i mit meditationskursus. I beskrivelsen kan du finde et link til spillelisten med hele kurset. Sæt dig godt til rette nu, og brug bare lidt tid på at få sat dig i en behagelig stilling, hvor du kan sidde oprejst og så afspændt som muligt. Og sådan så du kan sidde stille gennem hele meditationen. Det er i hvert fald det bedste, hvis du kan det. Når du sidder så godt som muligt, så luk øjnene og mærk fornemmelsen af at sidde. Hvis du så opdager, at du har brug for at justere stillingen, så kan du selvfølgelig gøre det. Og efter de sidste justeringer, så lad kroppen være stille. Mærk fornemmelsen af kroppen. Så afspændt som muligt. Mærk hovedet og særligt ansigtet. Giv slip omkring øjnene, i kinderne og i kæbeledene. Mærk hele ansigtet så afspændt som muligt. Mærk også skuldrene og armene. Mærk maven. Giv slip i maven og lad åndedrættet flyde frit. Mærk hele kroppen så afspændt som muligt. Accepter, at kroppen ikke nødvendigvis er fuldstændig afspændt. Og mærk fornemmelsen af kroppen, som du faktisk oplever den lige nu. Mærk hele kroppen. Hele kroppen på en gang. Fra kontakten med underlaget til toppen af hovedet. Hele kroppen så stille som muligt. Men selvom kroppen er helt stille, er der stadigvæk noget bevægelse. Læg mærke til, hvordan vejrtrækningen får maven til at bevæge sig ind og ud. Mærk maven udvide sig lidt med hver indånding og træk sig lidt sammen med hver udånding. Uden at styre det,
uden at kontrollere det. Og hvis det ikke helt kan lade sig gøre, så bare påvirk det så lidt som muligt. Læg mærke til det, om det at opleve åndedrættet ikke har en beroligende virkning, en afspændende virkning. Det kan det i hvert fald have, hvis du har en intention om, at åndedrættet skal have den virkning. Sådan så du bevidst spænder af, samtidig som du mærker åndedrættet. Og her mener jeg ikke kun rent fysisk, jeg mener også på et mere subtilt plan. At du mærker afspændingen, psykisk lige så meget som fysisk. Læg nu mærke til åndedrættet ved næsen. Mærk en oplevelse af, at luften strømmer ind og ud af næseborene. Mærk den sanselige fornemmelse, der opstår lige på kanten af næseborene eller inde i næseborene, når luften strømmer forbi. Måske forestiller du dig samtidig luften strømme ind og ud af næseborene. Og det er okay. Det kan være en del af oplevelsen, men mærk den sanselige fornemmelse af åndedrættet i næseborene så meget som muligt. Stadigvæk med opmærksomhed på afspænding. Men nu når din opmærksomhed er fokuseret på et lidt mindre område, vil du måske have en oplevelse af, at det fokuserer din opmærksomhed lidt. Mere end da du mærkede åndedrættet ved maven. Ikke nødvendigvis, men måske.
Gå nu over til at mærke åndedrættet mere som en helhed, hvor du både mærker det ved maven og ved næsen samtidig. Når kroppen og åndedrættet er blevet nogenlunde roligt, kan åndedrættet blive ret subtilt, altså stille. Og så kan det jo måske være svært at holde opmærksomheden på det. Det kan være, at du glemmer åndedrættet og kommer til at tænke på noget andet. Og det er helt normalt og helt okay. Men når du lægger mærke til, at du sidder og tænker på noget andet, så kom tilbage til åndedrættet med din opmærksomhed. Og hvis du kan mærke, at din opmærksomhed søger til maven og mærker åndedrættet der, så lad det endelig ske. Eller hvis den søger til næsen, så mærk åndedrættet der. Mærk bare åndedrættet der, hvor det føles mest naturligt for dig, eller lettest for dig. Og du kan også skifte lidt mellem de to steder, hvis det ikke er muligt for dig at opleve det som en helhed. Gør det, der fungerer for dig. Vær som sagt så sanseligt nærværende med åndedrættet som muligt. Jo mere sanseligt nærværende du kan være med åndedrættet, jo mindre vil du have tilbøjelighed til at komme til at tænke på noget andet. Jo mere intimt du kan forbinde dig med den sanselige oplevelse af åndedrættet, jo bedre. Mærk alle de forskellige sansefornemmelser, der er forbundet med åndedrættet. I næsen en oplevelse af temperatur måske, fordi når luften strømmer ind, er den lidt køligere og kan mærkes lidt skarpere, end når luften strømmer ud igen, hvor den er blevet varmet lidt op, og der kan den mærkes lidt blødere eller varmere. I maven kan du mærke fornemmelsen af udvidelse og sammentrækning. Helt nede fra bunden af maven, op til toppen og ud i siderne. Læg også mærke til åndedrættets cyklus. At
indåndingen starter, varer et stykke tid og afslutter, så er der måske en lille pause, et lille ophold, før udåndingen kommer. Udåndingen starter, varer et stykke tid. Der er en afslutning på udåndingen, og så måske en lille pause inden indåndingen igen. Læg mærke til hver fase i åndedrættets cyklus. Udvid nu din opmærksomhed til også at omfatte resten af kroppen. Så kom helt ned til kontakten med underlaget med din opmærksomhed. Ud i benene, op i armene, helt op til toppen af hovedet. Mærk hele kroppen på en gang. Hele kroppen som en sammenhængende oplevelse. Og mærk åndedrættet som en oplevelse af bevægelse i kroppen. Som sagt, maven, der bevæger sig ind og ud. Og en bevægelse af luft ind og ud af næsen. Mærk hele kroppen og åndedrættet. Mærk åndedrættet og kroppen som en helhed. Som en sammenhængende oplevelse. Så godt du kan. Mærk hele kroppen og åndedrættet. Og hvis du kan, lad kroppen være fuldstændig stille, bortset fra åndedrættets bevægelse. Mærk hele kroppen og åndedrættet. Og bliv så også bevidst om dig selv. Bliv bevidst om dig selv som opleveren af kroppen og åndedrættet. Vær klar over, at du sidder her. Så nærværende som muligt i den sanselige oplevelse af kroppen og åndedrættet.
Oplev det at bare sidde. Kroppen sidder roligt og stille og trækker vejret af sig selv. Så der er ikke noget, du skal gøre, andet end bare at være nærværende i det. Andet end bare at være nærværende med det. Oplev det at bare være. At sidde her helt stille. Vågen og opmærksom. På en afspændt måde. Indstil dig nu på at afslutte meditationen. Tag dig god tid til stille og roligt at runde af. Start gerne med kun at åbne øjnene. Og lige sidde lidt med åbne øjne. Og opleve det at sidde. Det at være med åbne øjne. Og når du har vendet dig til det, begynd også at bevæge andre dele af kroppen. Og kom på den måde roligt og gradvist ud af meditationen. Når du er klar til at gå videre med det her meditationskursus, så kan du finde et link til næste modul her, modul 4, hvor vi kommer til at beskæftige os med tankeaktivitet mere indgående, end vi har gjort indtil videre. Hvordan forholder man sig til, at sindet producerer tanker mere eller mindre uafbrudt? Det er i hvert fald manges oplevelse. Så hvad gør man med det? Vi ses i modul 4. Tak for nu.